Velkommen til denne uges Must Know fra Folketinget, hvor jeg i dag har fået en ny kollega her ved min plads i Folketingssalen. Det er Markus Højland, som er i praktik her i Folketinget i den her uge. Markus går i 10. klasse på efterskolen Solgården i Tarm og har været her i erhvervspraktik. Og nu vil jeg lige spørge ham lidt om, hvordan det er at være politiker lige for nogle dage. Og Markus, hvad har været den bedste oplevelse herovre? Jeg tror, den bedste oplevelse, det har været at få et indtryk af bogen indenfra. Altså, man kan høre så meget i medierne, men hvordan hverdag sådan rigtig forløber, det tror jeg, det har været den bedste oplevelse. At få et godt indtryk af en politiker. Ja, og kunne du godt tænke dig selv at være politiker? Det kan jeg ærligt svare efter en god uges praktik her, at jeg faktisk godt kunne tænke mig. Og hvorfor? Fordi jeg godt kunne tænke mig at sætte mit præg på Danmark. Gøre Danmark, bedre som det er i forvejen selvfølgelig. Ja. Og det er jo virkelig en god grund til at ville være politiker, at man skal forme det samfund, man er en del af. Og sådan kan man altså komme i praktik her en uges tid, hvis man har interesse for politik. Og det har Markus, og det har været en fornøjelse at have en praktikant for en uge. Og det var denne uges Must Know fra Folketinget. Vi ses i næste uge.